Ja. Den næste type opgave kan lige rykke op her. Det var den, hvor vi kender for at få cursoren. Nu er den inde i midten. Jeg vil lige have den ud til siden. Altså ud i venstre side. Klikker jeg her. For at kunne bestemme, kan man sige, de resterende sider ved hjælp af de trigonometriske formler, så kan man for eksempel starte med at bestemme hypotenusen C. Trykker Mathbox, og så siger jeg, skal ned og finde min lodrette linje. Hernede. A, B, lodret linje igen. C. Og Ctrl-C. Og nu kender vi en vinkel, vi kender den modstående, og vi vil finde hypotenusen, så det må være noget med sinus, vi skal i gang i. Så sinus til A er lige med A divideret med C, højre pil. Så er der sådan en, der hedder arrows, den finder jeg lige heroppe. Bang. Og så vil jeg gerne have min dobbeltpil. Den vil jeg gerne lige bruge til lige præcis det her. Og det vil altså sige, at sinus til 38 grader skal være lige med 5 divideret med C. Klikker på min dobbeltpil igen. Så gange af C over på begge sider, står der C gange med sinus til 38 er lige med 5. Dobbeltpil igen. Og divideret med sinus til 38 på begge sider, så giver det 5 divideret med sinus til 38. Godt. Jeg tvivler på, at der kommer noget fint output ud af det nu, når man har lavet sådan en lang kæde af udtryk. Men lad os prøve. Nej, det kan den ikke lide. Og jeg skal måske også lige skrive stort S her. Og der kommer et output, men det ser ikke særlig pænt ud. Det er jo rådet til at gøre, det er, når man står her, så lav en ny linje. Skriv Command R, og så skriv C er lige med 5 divideret med sinus til 38 grader. Og så gør sådan der. Fint. Nu vil jeg gerne bestemme AC. Jeg kan i princippet bare kopiere det her heroppe. Meget det går igen. Jeg skal erstatte AB med AC, som så svarer til lille b. Ctrl-C. Og nu skal der være ikke sinus, men cosinus, fordi jeg, det er tangent selvfølgelig, fordi jeg har en vinkel, og jeg vil finde, jeg har den ene kateter, jeg vil finde den anden kateter. Så det er tangent til A er lige med B over C. Tangent til 38 er lige med 5 over C. Tangent til 38 her. Hernede. Godt. Så langt så godt. Og så finder man ud af, at C er 6,399.
Godt. Og så skal man sådan set bare bestemme den sidste vinkel B, men den tror jeg godt, vi ved, hvordan man gør. Det er 180 minus 90 minus 38. Det var det.